så god og sund mad. Jeg synes, det er simpelthen super sjovt, og vi melder os på næste år igen. Dygtige instruktører. Søde, sjove, vi har en fest. Og god mad. Jeg har aldrig lært så meget på så kort tid. Det har virkelig været fedt. Og så er der sådan en god afbalancering mellem, altså hvornår der er undervisning, og der er også tid til at lave lidt i pausen. Så det er virkelig noget godt. Jamen, 23 er ved at være slut. Danseuge. Hårdt program, synes vi nok, men det har været sjovt. Det har været sjovt, og vi er helt sikkert klar igen til næste år. Vi glæder os. Så er det lørdag, og vi har en skøn uge. Ja, det er så dejligt. Vi har lært en masse, vi er trætte i kroppen, vi er glade, det er fedt, vi vil bare have mere. Fantastiske instruktører og gode skinner, og det er så dejligt. Alt er godt. Uge 26 er simpelthen noget af det bedste. Noget af det bedste for dit helbred og bare det at være sammen med en hel masse mennesker og få lov til at være den du er og dyrke noget motion i et godt fællesskab. Det har været en fantastisk uge. Vi har danset, vi har grin, vi har været i poolen, vi har haft enorm social aktivitet hernede og har mødt en rigtig masse dejlige danseglade mennesker hernede. Jeg har for tredje gang i uge 26, og jeg kommer her, fordi jeg synes, der er de mest fantastiske instruktører. Der er nogle fantastiske mennesker hernede, og så er det Finca Navndrup et rigtig skønt sted med pools, den lækreste morgenmad og god forplejning i løbet af hele dagen.